I dag spiller vi Minecraft, og vi skal spille videre i vores lille by-episode på normal. It's okay, I'm good. What the fuck, what's going on YouTube? Og i dag spiller vi Minecraft, som jeg også sagde. Der fik jeg lige en Skype-besked, den svarer jeg på lidt senere. I dag, der spiller vi Minecraft, og vi spiller videre på byen. Jeg vil faktisk lige rename den her til byen, i stedet for Mathias Verden. Byen. For the win. Men lad os bare gå i gang. Og det er allerede ved at blive nat. Som I kan se, så er jeg i gang med en by. Det håber jeg da, I kan se. Men ja, I har nok ikke set det her før, men jeg har lavet lidt videre. Og det bliver en by, det her. Yep. Jeg har lavet nogle vandfald der. Og noget jeg lige skulle hurtigt sige, jeg går lige hurtigt tilbage her til byen. Jeg håber I kunne lide min Call of Duty anmeldelse, fordi jeg synes faktisk selv den er ret god. Nu lyder jeg lige lidt selvklad her. Eller sådan lidt, jeg er den bedste. You know what I mean. Kom nu, sov. Kom så. Sådan. Nå, morgengab. Og det her, det bliver video nummer 20. Så det er jo meget dejligt. 20 videoer, 12 subs. Det er orden. Det er meget dejligt faktisk. Jeg onanerer til det hver aften, fordi ej, det gør jeg sgu ikke. Jeg tror, I ved, hvad jeg mener. Det. Sådan, vi gør lige sådan, at muren, den... Ja, det er sådan, at muren, den... Sådan, at man kan lave en mur. Jeg tror faktisk også, at vi tager hele den der ned. Fordi den irriterer os lidt. Nå, men lige den der anden, hvad hedder det? Det er angående den der video, jeg lavede sidst. Den kører vist på, ikke på særlig høj FPS. Og hvis jer, der ikke ved, hvad FPS er, så er det billede per sekund. Eller jeg kan ikke huske, om det er per sekund, eller... Hvad det er. Men den kørte på 11 eller sådan. Nej, ikke 11. Jeg tror det var 12 fps eller sådan noget. Og jeg tror det er fordi at den tror ikke der er nogen grund til at jeg filmer med sådan høj eller den tror ikke der er nogen grund til at filme med højere fps, fordi jeg slet ikke bevæger musen. Men det er også klart, når det er noget jeg har filmet for noget tid siden. Altså sådan, det ikke er live. Så næste gang, jeg ved ikke lige, hvordan, om man kan indstille den til noget. Jo, det kan man vist godt, men det hjalp ikke rigtigt, altså. Det hjalp ikke, så det er sgu lidt irriterende. Men så må jeg lov til at sidde og, rykke med musen, mens jeg sidder og laver sådan en commentary, som ikke engang er live. Det er sgu da noget ved at pisse, man. Jeg ved ikke lige, om jeg fik sagt, at jeg overvejer at stoppe min gamle episode, den der hardcore episode, fordi at jeg har lavet et afsnit, og nu begynder jeg også at lave cut videoer, så jeg tror sgu ikke rigtig at det bliver til noget. Den der episode der. Og vi mangler lidt af det her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har mere, men ja. Så jeg overvejer, om jeg ikke skal stoppe den. Og måske begynde sådan, ikke en hel episode, men sådan noget, et eller andet, hvor jeg laver nogle forskellige ting, sådan noget. For eksempel da jeg lavede den der terrasse og jacuzzi. Jeg ved godt, jeg kun har lavet 2 videoer med det, men altså, jeg har ikke været på YouTube så længe, så... det har jeg faktisk. Jeg har også en anden bruger, men jeg kan ikke huske koden til den. Og det er jo ikke, altså, der lavede jeg måske en video en gang om måneden, eller noget lignende. Så det er ikke så fedt. Snupper vi lige noget af det her. Og vi behøver ikke at finde noget.
Men hvis I gerne vil have, at at jeg laver en commentary, eller ikke en commentary, en let's play, hvor at hvor jeg viser alt, hvad jeg laver, så kan jeg sagtens lave den her om til, hvad hedder det, kun, altså jeg kun filmer hver gang, jeg gør noget. What the fuck? Nå, så er min mor hjemme, kan jeg lige sige der, klokken er 12, og hun er hjemme. Så kan det godt være, at jeg lige sætter den på pause, fordi at jeg måske lige skal tale lidt med hende eller sådan noget, og det behøver I nok ikke høre på. Hvorfor gør jeg egentlig det der? Nej, hvad laver jeg? Fuck, men jeg tænker mig røven. Nå, men hvad hedder det? Lige, jeg stopper. Åh, nu gør jeg det igen. Hold kæft. Nå, men jeg stopper altså lige hurtigt den her video. Så så snakker jeg videre bagefter. Hvis I gerne vil have et class setup, kommer lige tanker til morgen for 3, så vil jeg meget gerne lave det, fordi jeg har nemlig rigtig godt class setup, som jeg faktisk gerne vil vise jer, og jeg er faktisk lidt ligeglad, om I gider at se det, eller i hvert fald når I skriver det, fordi jeg har ikke så mange subs, så jeg altså, det virker ikke det der, jeg har ikke så mange subs, så de kan ikke skrive til mig, hvis de vil, så jeg gør bare det, jeg tror I vil, altså, så kan det være, at jeg får nogle subs, fordi jeg laver det, men det skal jeg nok huske, det skal jeg nok huske at fortælle dig om, lige om lidt, men først så skal jeg lige op og sige hej til min mother. Så jeg vender tilbage lige om lidt. Vi ses, og jeg starter præcis her. Ja, og så er vi tilbage. Det kan godt være, at I slet ikke engang lægger mærke til, at jeg har lige åbnet vinduet, og nu blæser alle mine papirer. Nå. Ej, for satan. Det kan godt være, at I slet ikke lægger mærke til, at jeg har pauset dem, men det har jeg. Fordi, at, ja, det var helt præcis det samme sted, men whatever. Hvad hedder det? Jeg søgte lige efter FPS, hvad FPS var for noget. Fordi at jeg var ikke helt sikker, og det slog jeg så lige op inden på Google. Jeg tror lige, jeg gør sådan, at man kan se ind til det der vandfald, mens man går her rundt her og kigger på butikker eller sådan noget. Hvad jeg nu lige har tænkt mig at lave. Og så, ja. Men jeg har fundet ud af, hvad det betyder. Og det er noget, du bruger, så du kan teste, hvor... noget du kan teste, hvor godt dit redigeringsprogram er, eller ikke redigeringsprogram, undskyld, det du filmer med, jo højere FPS, jo bedre er det, og FPS, det står for frames per sekund, det vil sige billeder per sekund, vi skal lige gøre sådan her, det vil sige billeder per sekund, jeg tror faktisk vi gør den rigtig rigtig høj, fordi jeg har en idé. Ja, okay. Nu skal jeg så lige sørge for, at jeg hopper ned rigtigt. Shit. Nå, men det står for frames per second, og det er noget, du bruger, så du kan se, hvor godt dit filmeprogram er, eller hvad det hedder. Hvad hedder det? Så du kan tjekke, hvor godt dit... Ja, det altså, hvis du har en god computer, så er din FPS... FPS og ofte, what the fuck, hvordan kan man stå her? Ofte ret høj, og hvis den ikke er så god, så er den ofte ret lav, og hvis du ikke har det så godt, og hvis du gerne vil vide, hvordan man tjekker det, det er noget, du kan se inde i de redigeringsprogram, du filmer med. Jeg mener også, man kan se det nogle andre steder, men det ved jeg ikke lige, hvor er henne, så men for eksempel Sony Vegas, der kan du godt se det. Og jeg mener også, du kan med Camtasia Studio, og det er nok nogle af de mest basale redigeringsprogrammer, så det er dem, jeg lige nævner. Men ja, det er det, FPS betyder. Whatever. Lad os gå tilbage til teamen. Eller hvad fanden man lige kan kalde det her. Ja, og vi skal egentlig bare bygge rigtig højt. Måske skulle jeg ikke vise jer det, Mona. Det er nok ikke det fedeste, jeg sidder og kigge på. Hvor lang tid har jeg filmet? Jeg har sgu glemt at sætte tid på. Jeg plejer at sætte tid på. Ikke fordi jeg har nogen begrænset
Ikke fordi jeg har nogen begrænset tid eller noget, men det er altid meget rart at vide. Nå. Vi skal have fundet noget jern, og det ved jeg godt, hvor der er noget af. Det kunne jeg egentlig godt lige have fikset før. Nå. Eller fikset før. You know what I mean. Eller, det håber jeg, du gør, fordi ellers så er du fandme fat svag. Ej. Oh, hvor der er kul dernede. Det har jeg alligevel med sig. Da. Jeg ved ikke, jeg tror snart, vi slutter denne her lille video. Så, ja. Hvis du gerne vil se på mig bygge, så kan du bare se videre. Og hvis ikke, så kan du bare slukke. Det er helt op til dig. Det er helt dit eget valg. Men ja. Vi filmer lige lidt længere. Så vil jeg sige, vi slukker. Jeg synes, det har været en lidt kort episode, hvis det bare er sådan her, så vi laver sgu lige lidt mere. Hold da kæft, man. Jeg vidste sgu ikke, jeg havde så meget glas der. Hvad fanden? Nå jo, jeg skulle lave en dør. Åh, man, mine papirer er suset over det hele. Og jeg har åbent vindue, fordi at det er sådan dejligt vejr i dag. Hvor fanden er min her? Nå, den tog jeg bare ikke. Åh, nu er der selvfølgelig ikke plads til den, mand. Så ligger vi der bare noget wood der. Det er nemlig en dejlig dag, og solen skinner, ligesom i går. Og det har den faktisk gjort noget tid. Det er også en af grundene til, at jeg ikke har lavet en video. Men ja, mine forældre er ikke hjemme, så jeg kan bare game så meget jeg vil. Ja, selvfølgelig indtil de kommer hjem. Men så venter vi lige lidt. Jeg kan ikke, jo, jeg kan godt finde, at man laver en dør. Og man kan lave en dør ud af wood. Eller iron, men det her er en wood dør. Men jeg synes ikke rigtig, en wood dør, den vil ikke passe til et museum. Eller ikke et museum, en by. Så vi gør lige sådan her. Jeg ser lige, om vi kan finde noget andet jern imens. Hold kæft, hvor latterligt. Nå, ja. Så, ja, men vi kan lige så godt smelte det der, fordi man kan ikke rigtig bruge det til andet. Nå, hov, jeg troede vi var inde i crafting. Så laver vi lige en dør sådan her. Og vi skal da lige lave tre her. Kan vi nå det? Nej, jeg hader det der, man. Nej, så smider vi det her æble ud. Ej, sådan. Så, det var ærgerligt for dig, var æble. Nej, det var ærgerligt. Ej, jeg vil have mine jernklumper. Jeg har ikke brug for det der edderkop ting. Nej, og så tager jeg æblet, mand. Skide æble. Så gør jeg lige sådan her. Ja, jeg burde nok lave nogle flere cheese, egentlig. Nå. Ja, men så går vi da lige ind og sætter nogle iron doors på. Ja, skulle lige så sige, vi lukker episoden, når det bliver nat. Og ja, kig derop. Hvis I har nogle andre spil, som I godt kan anbefale, så må I meget gerne skrive det til mig. Og jeg ved godt, jeg har sagt det til jer før, men det er ikke sikkert, at jeg har set et andet video. Så det siger jeg sgu lige igen her. Jeg kom sgu lige i tanke om noget. Vi bliver nødt til at lave den en mindre, fordi en iron door. Jeg ved, hvad vi gør. Vi gør sgu da bare sådan her. Og så gør vi det bare lige sådan her, gutter. Bap og bap. Beautiful. So fucking beautiful. Måske skulle jeg prøve at gøre sådan, at hver gang man bare gik, så åbnede den af sig selv. Det ved jeg nemlig også godt, man kan gøre. Kan man ikke komme ind? Hvad fanden? Er nogle døre, der ikke virker? Hvad er det for noget lort, det her, mand? Der må lige prøve at smadre den her dør. Hvad sker der? Nå. Altså, hvad fanden? Man kan sgu da ikke... En dør, man ikke kan åbne. Hvad fanden er det, altså? Det er ikke noget pis. Nå, så spildte vi da det her. Kan man så heller ikke lægge den her? Hold da kæft. Nå. Men jeg har ikke så meget andet at sige YouTube, end I må fortsætte en god dag, og at I skal sige nej. Nej fra slægt
slik for gamle mennesker. Og I skal huske at like, subscribe. Og eller selvfølgelig hvis I ikke gider, så behøver I ikke. Men det vil gøre mig glad. Og jeg laver ikke videoer for at få subs. Det er ikke det jeg står og siger. Men det gør mig bare glad at jeg laver en video, og folk så godt kan lide at se hvad det jeg laver. Og det er der så åbenbart 12 der godt kan lide. Så det er jo dejligt. Og og det gode ved de subs, det er at de vil mig virkelig. Altså der er mange som, det gjorde jeg i hvert fald på min gamle igen af. Der sagde jeg, hvis du subber til mig, så subber jeg også til dig. Okay, fint nok. Hvis du liker alle mine videoer, så liker jeg også alle dine videoer. Okay, fedt nok. Ja. Yeah. Og jeg ved faktisk ikke helt, om man kan kalde den her episode for, hvad hedder det? Oh shit. Eller, det kan man da godt kalde den for. Jeg ved ikke, om man kan kalde den for normal. Eller på normal, fordi at peaceful. Måske skulle den bare hedde peaceful. Jeg tror, at de næste episode, så vil jeg altså begynde at lade være, eller sætte den på normal. Altså, det er også lidt lige meget, hvis jeg nu dør, og jeg så spawner, altså, hvis jeg nu dør, og mine ting ligger her, ikke? Og jeg så spawner ind i huset, så kan jeg bare lige løbe hen og hente dem, altså, der er ikke nogen grund til det. Så, der spørger I så sikkert, jamen, hvorfor gør du det ikke, Mathias? I don't know. Nå, men jeg håber, at du kunne lide mit crap her. Nå, måske ved jeg godt, hvorfor den ikke kan åbne, fordi at det er sådan en ting. Eller man skal bruge det der piston door, eller hvad det hedder, hver gang. Måske er det derfor. Nå, men jeg tror lige, at jeg laver en video mere med min class setup, hvis I kunne være interesseret i det. Eller nej, det kunne I nok ikke, fordi at... Ja, fordi at det er en Minecraft channel indtil videre, men det bliver det ikke. Jo, det bliver det også, det bliver Call of Duty og Minecraft. I hope you enjoy this video. Bye, bitches.